Her er Det Kongelige Universitet i Kolding. Og så har Nordea sit hus der. Og kommende domhus i Kolding. Det skal være derovre på den grund der. Og lige i krydset, der hvor der står en plakat, og der er biler parkeret, der skal der være Design City. Lidt længere over, der har vi så IBC Kolding. Alt er i det her samme kryds. Og ved siden af universitetet, der ligger der lidt længere over Designskolen i Kolding. Så der sker mange ting i det her kryds. Der er udvikling i Kolding by.